medikken. Holy fuck. Fuck det her lort. Sig Ubermælk. Ej, okay. Måske ikke lige det bedste, vel? Men... Nå. Hvordan går det? Vi spiller med Soul der den her gang, men... Det er rimelig fedt, så... Vi er lige tabt. Næste runde filmer vi igen her, så... Nej, det koster penge, det koster... Nå. Okay. Okay, nu vi hvem synes I skal spille med nu? Jeg synes Scout, ja. Okay, Scout. Ja, fuck. Nej, man. Jeg er vant til den computer. Jeg er hjemme hos min ven. Ja, haha, man. Hvor er det sjovt. Din handicappede Scout. Godt over. Hvis han vil sige det. Prøv det her. Trolls, der har sat sin sentry. Og så sætter han forkert. Jeg ville have sat den her. Og for skyde. Jeg kender en måde, hvor man kan bygge en sentry derinde, hvis vi var ingeniør. Uden at vi startede. Altså, hvor vi kan komme derind. Prøv se her. Så hvis der er nogen, der slår derinde, så kan jeg bare lige ding. Ind med dem. Så. Ups, jeg må væk. Hype. Jeg bruger min hype. Når den første kommer ud, bruger jeg min hype. Dead blockhead. Okay, vi er her igen her, så... Holy fuck! Kan vi gå herind? Vi må ikke dø. Her, tak til Spencer. Tak, gentleman.